Ja, jeg hedder Erik Nyborg, og jeg er advokat, og, men det er ikke grunden til, at jeg er her i dag. Jeg er her først og fremmest, fordi jeg er formand for bestyrelsen i en fond, der hedder Berkierfonden. Og Berkierfonden, den har til formål at udgive bøger, værker, kalder vi det, om arkitekturemner. Det er dens hovedformål i hvert fald, og den hører til her i København, så det er jo meget naturligt, at fonden tog initiativ til udgivelsen af den bog, der er kommet til at hedde København på lattergas. Inspirationen til bogen fik jeg simpelthen en dag, hvor jeg igen fortvivlet gik ned i Nyhavn og tænkte, hvor jeg har hæsligt. Her har jeg ikke lyst til at være. Og hvor er det ærgerligt, at den meget, meget smukke række af typiske københavnske huse er fuldstændig ødelagt af en café- og restauranttæthed af markiser, der smadrer hele facaden, og så en strøm af helt ligegyldige turister, der møller op og ned ad gaden. Her har jeg ikke lyst til at være. Nå, med det gik jeg så og brokkede mig lidt over til mig selv, indtil jeg fik den tanke, at jeg jo havde denne udmærkede fond. Jeg var formand for den, og så kunne man måske få den til at lave en lille pamflet, som så kunne komme til at hedde, hvordan man ødelægger en gade. Det var grundtanken. Så skulle jeg have nogen til at skrive den, for det kunne jeg ikke selv. Og så fandt jeg med gode venners og bestyrelseskollegers hjælp frem til tre forfattere, hvor vi har Jens Gorning, som er den ene til stede her længst ude på fløjen, og så Carsten Tavn, som desværre er afgået ved døden, og så Martin Særlang, som kommer og deltager i det næste arrangement, som Rigitte nævnte. De gik i gang, og inden vi fik set os om, så havde de i stedet for en pamflet, så skrevet en bog på et par hundrede sider. Og det var måske ikke lige meningen, men vi blev meget glade, fordi at det var et dejligt manuskript, synes vi. Så vi fik en fotograf på og fik den udgivet. Og den udkom, jeg tror det var den 11. eller 10. eller 11. marts 2020. Og den havde den øjeblikkelige effekt, at masseturismen forsvandt, og nattelivet ret kort tid efter ophørte med at eksistere. Og så var missionen jo ligesom lykkedes. Nej, det var den ikke. Og her skal jeg også sige, at jeg elsker nattelivet. Jeg er en meget, meget flittig bargænger, så jeg er bestemt ikke en nattelivsbekæmper som sådan. Det natteliv, jeg ikke kan lide, og som jeg synes er skammeligt, det er det, vi kan se i Indre By. Jeg går aldrig i byen, jo, ud og spiser nogle gange, ellers er det altid i brokvartererne eller andre steder, ikke Indre By. Det er uudholdeligt at være. Det er banalt, det er kedeligt, det er grimt, det er dumt. Nå, og det er forfærdeligt ensartet. Nu skal jeg passe på ikke at gå for langt i det her. Deltagerne er her, som sagt, og måden er den, at hver deltager får et lille indlæg og præsenterer sig selv og kommer med en grundholdning, eller hvad man nu synes, til emnet. Og rækkefølgen bliver, at Jens Gorning, som forfatter, er den naturlige startperson. Og så kommer Søren Rud, som er formand for Nørre Kvarters Beboerforening. Så kommer Anne-Sophie Allarp, som er forfatter og debattør. Og så kommer Jeppe. Jeppe, nu skal jeg lige have dit fulde navn, Jeppe, sorry. Møller Hersken, det er sådan det er, ja, som er vicedirektør i Danmarks restauranter og caféer. Og vi kører lige det igennem med disse indlæg, og så åbner vi lidt for kommentarer, spørgsmål og indlæg fra salen, og så tænker vi holder en lille pause, og så fortsætter den almindelige debat. Jeg tror, det er bedst for at få det afviklet, at vi kører alle indlæggene uden indskud undervejs, og så tager debatten og indlægget fra salen bagefter. Så, velkommen og god debat til jer alle sammen. Og værsgo, Jens. Tak. Det var jo i forlængelse af det, jeg lige har sagt, ret åbenlyst, da vi blev ved om at gøre det her, at det startede med en kærlighed til København og et ønske om at passe på København, men også at der tydeligt lå en opfattelse af, at det var ikke altid, vi var gode til at passe på København. Og det var vi meget enige i, at få den diskussion op at stå er meget vigtig, og det er meget vigtigt, at det er en fortløbende diskussion, der forsøger at udkrystallisere, hvad er det, der er det vigtige i København? Hvad er det for nogle typer, eller hvad er det for nogle typer af miljø og rum og steder og bygninger osv., vi skal passe på, og hvordan gør de? Altså den, at have holdt den debat i gang, er afgørende vigtigt for, at vi kan holde den her by
til at være stadigvæk en af de rigtig gode byer i hele verden. I byen, der bruger vi, eller i bogen, der bruger vi paradokset eller dobbeltheden, eller hvad vi kan kalde det, det særlige og det samme som en form for beskrivelse af de vilkår eller den situation, som byen udvikler sig under i de her år. Altså vi har i mange år været vant til at skrave alle de forandringsprocesser af økonomisk, kulturel og social art, der foregår sammen i en stor bunke, og så sætte en label ovenpå, der hedder globalisering. Hvor enten det nu er holdbart eller ej og samlet på den måde, så er konsekvensen af de der forandringsprocesser, der foregår, i vid udstrækning en form for ensartetgørelse. Altså vi oplever de samme hoteller, de samme butikker, den samme arkitektur, kunne arkitekten sige, alle de steder, hvor den veluddannede og nogenlunde velhavende middelklasse, som er os, kommer frem. Men vi ved også godt, at vi, i hvert fald hvis vi ikke lige er store tilhængere af Dubai og Las Vegas, også gerne vil have, at der er noget mere end det der, som er alle andre steder. Og det betyder jo altså, at det der, vi kalder det særlige, bliver meget vigtigt, og at spørgsmålet om at føre en kløgtig og en anstændig bypolitik i høj grad handler om at lokalisere det særlige, altså identificere det særlige ved København, og finde ud af, hvordan holder vi fast i det, og hvordan løfter vi det ind i en fremtid. Det bliver i mine øjne, eller i vores øjne, overskriften for en progressiv og nødvendig bypolitik. Altså, vi skal kunne beskytte de særlige miljøer, og som byen rummer, i både fysisk, kulturel og social forstand, og vi skal kunne løfte dem ind i en fremtid, altså bruge dem på nogle nye måder, som respekterer deres særlige identitet, men som også gør den til noget nyt. Og det er så i den forbindelse, at det, jeg vil kalde det voldsomme, eller vi kalder det voldsomme natteliv, det faktisk er en af truslerne mod i hvert fald nogle af de særlige miljøer, vi har, som burde beskyttes. Og vi påstår med noget, nogen nok vil se som en lidt hurtig generalisering, men jeg vil gerne stå ved den, hvis der er nogen, der vil angribe den, at indre by er blevet mere og mere fladtrådt og banaliseret af standardkoncepter. Og det gælder både natteliv og butikker. Og det særlige, det kan efterhånden kun finde sted uden finde rum eller finde plads uden for centralbyen i brokvartererne. Og så i nogle få af de hidtil upåagtede områder, som Refshaleøen, DSB Centralværksted osv. Altså det var det samme, Erik lige rundede her. At det er derude, det nye kan ske. Og det er jo i høj grad et krisetegn for det centrale København, og noget vi må interessere os for. De steder, hvor nattelivet klumper sig sammen, der sker der så det i hvert fald i de største klumper, at næsten intet andet kan overleve. At der ikke nogen, der kan holde ud og bo der. Og det er faktisk også vanskeligt for andre funktioner at være de samme steder, fordi der udvikler sig entydigt så endimensionale miljøer, at det er meget vanskeligt for andre at være der. Og det er de der ophobninger og forfærdelige sammenklumpninger, brølende sammenklumpninger, som vi kalder dem, som skaber nogle meget grove og endimensionale miljøer, som ikke er koblet til byens dagligliv i øvrigt. Og det er så en anden tese eller et andet synspunkt, at det er koblingen, den delvise kobling mellem byens forlystelsesliv og dagliglivet, som skaber det spændende og det særlige. Det er der, at der er noget særligt at komme efter, i den udstrækning, vi kan få de her ting omkring natteliv, forlystelsesliv til også at koble sig til dagliglivet. Det er der, at vi får en særlig tone og nogle særlige miljøer. Så det er det, man burde gå efter vores mening. Men det er jo klart, at caféen og restauranten, det sagde jeg ikke også, caféen, restauranten og senere natklubben i mange hundrede år har været defineret for den store bys identitet. Altså det har ligesom været det afgørende for, at man så den store by som metropol, som noget, der kunne skabe en metropolistisk atmosfære, at der var de her funktioner. Så det er jo ikke et spørgsmål om, de ikke skal være der, men det er et spørgsmål om, hvordan de skal være der, vi skal diskutere i den bypolitik, som forhåbentlig kan rette op på nogle af de her ting. Altså, caféen, restauranten og natklubben har jo også altid været i København, og de centrale bydele har altid været målt for mange gæster i både gæster, der kom fra hele byregionen, og nu måske også mere og mere fra hele verden. Og sådan skal det selvfølgelig også fremover være, men spørgsmålet er altså, hvordan vi arrangerer os. Når de her ophobninger, de bliver så voldsomme og brølende, som vi har set dem de sidste 25 år, så underminerer de efter vores påstand byens kvalitet og diversitet. Den gør den meget indimensionel, og den gør den meget, meget uinteressant i det lange løb. Så kunne man tillade sig en sur politisk bemærkning måske, fordi at jeg synes, det var opsigtsvækkende, da det første oplæg omkring
en vis form for regulering af nattelivet kom her for, jeg kan ikke huske, når det er et år siden eller sådan noget, at der var de to topkandidater fra henholdsvis Enhedslisten og Socialdemokratiet til overborgmesterposten, de var lynhurtige til at tage afstand. Altså man kunne høre, at det var farligt det her. De var simpelthen ude dagen efter sin anden, nej, vi vil slet ikke blande os. Og det er godt, at de er blevet klogere senere, men det var meget, meget karakteristisk, at det her, det er varmt, det er hårdt, det er svært. Og det synes jeg var lærerigt, og også ved at holde øje med, hvordan de egentlig opfører sig fremover på det der felt. Der har også været den påstand fremme i den debat, der har kørt, at København nærmest går nedenover hjem og mister en hver international interesse, hvis vi ikke holder vores natteliv ved lige på det niveau og med det store brøl, vi har i øjeblikket. Og jeg vil jo så kigge til Barcelona, som jeg har studeret og været i rigtig mange gange i de sidste 30 år, at der har man faktisk i vid udstrækning lukket de fleste ting kl. 12 eller 2. Der er ganske få, der har en natbevilling. Men Barcelona, som har en af de tungeste turistøkonomier i hele Europa, de lukker faktisk kl. 2 i det store hele. Det vil I også vide, hvis I er dernede, at den bliver enormt tom kl. 2. Så det er altså ikke, der er i hvert fald ikke nogen simpel relation mellem de lange åbningstider og de store brøl, og så en turistøkonomi, som det er blevet fremført i den her debat. Altså, vi har jo kaldt bogen Lattergas, og det refererer selvfølgelig til, eller København på Lattergas, og det refererer selvfølgelig til, eller meget direkte til, at ophobningen af lattergaspatroner er noget, der kan ses mange morgener efter, at det har gået løs i de store ophobninger. Og det er så også blevet til en formulering, der hedder, at byen er blevet udtrykt for en opstemt vægtløshed, der er typisk for den atmosfære, man tilrettelægger i indre by. Og vi mener, at vi står med et afgørende spørgsmål, er det vægtløshed og en hurtig rus, som skal karakterisere den fremtidige atmosfære og oplevelse i København? Eller er der nogle politikere, der tør søge efter noget, som faktisk er forankret i byens historie, i dens dagliglivsrum og i de mange forskellige miljøer, som vi har, og som tør holde fast i det og være med til at løfte det over i en nutid? Man kunne også sige, at den hurtige rus karakteriserer nogle af de politiske beslutninger i den forstand, at der jævnfør det, jeg lige sagde om de to toppolitikere, er en tendens til, at og det er der selvfølgelig, ligger indbygget i det politiske system, en tendens til at koble sig til det her og lige nu smarte og populære og glemme og lave den langsigtede refleksion over, hvad er det egentlig for nogle særlige kvaliteter, vi har, og hvordan er det, vi på længere sigt gør den her by bedst muligt. Og det skulle også gerne komme ud af at holde den her debat ved lige, at der kom en mere nærværende debat om, hvad er det for nogle grundlæggende kvaliteter? Hvad er det, der ligger i Københavns identitet og i dens historie, i dens historiske miljøer, som vi kan gøre til det særlige i København, og som vi også sætter os selv i stand til at løfte over i en nutid, og dermed balancere det der, det samme og det særlige, fordi det samme, det er der som en vild kraft under globaliseringen, og derfor bliver spørgsmålet om at forstå det, vi har som det særlige, og få det til at blomstre, og få det båret videre, det bliver det helt afgørende for en vellykket og anstændig, vil jeg sige det, bypolitik. Og det er det, det drejer sig om, og det er i høj grad også det, vores bog forsøger at handle om med så mange stemmer som muligt. Vi har jo altså inviteret ud over os tre selv, 9 andre til at prøve at bidrage med kloge meninger om, hvad det er, der er på spil i København. Som et forsøg på at sige, at der skal mange stemmer ind i den her debat, og vi kun gennem en lang debat, som udkrystalliserer det vigtige, så kan vi gøre os håb om måske at blive enige om, hvad det er, vi skal sætte sig på. Det var det. Tak, Jens. Og vi går direkte videre til Søren Rud. Værsgo, Søren. Jo, tak. Nu skal det her jo handle om natliv. Du havde rigtig mange gode pointer, Jens. Jeg kunne have lyst til at kommentere, om det kan være at komme hen ad vejen. Men jeg synes, når vi nu snakker natliv, og du sagde, at du kunne faktisk godt lide nattelivet, bare ikke i indre by, så er det jo et godt stikord til mig, som bor i indre by, bor i Sankt Peterstræde og boet der i over 40 år. Så jeg har ligesom set udviklingen. Og derfor synes jeg, at vi skal definere også i den diskussion, jeg også har haft, og mange andre beboere har haft med Jeppe blandt andet, og både med restauratørerne og så videre, det er, jamen, hvad er nattelivet egentlig? Hvad er det for et natteliv, vi taler om? Fordi Jeppe har flere, eller branchen vil jeg sige, det jeg kalder nattelivsindustrien, har flere gange sagt, og specielt da
forslaget til den nye restaurationsplan kom her, det var faktisk her i sommer, så blev den jo fuldstændig afvist af alt og alle. Der var ingen, der turde røre ved den. Og natlivsindustrien havde et spin, som jeg kalder det, som gik ud på dag 1 og sagde, de vil lukke hele København kl. 12. Alle steder skal lukke, og det var der jo ikke nogen, der synes var sjovt. Det kan vi jo godt forstå. Det er der heller ikke nogen af os, der nogensinde har tænkt, eller så meget som troet, eller slet ikke håbet på. Det er den ene ting, så derfor definerer vi nattelivet, eller jeg nattelivet, på det, der sker efter midnat. Altså det er natbevillingerne, det er dem, de bar, der kan åbne til 2, og dem, der kan åbne til 5. Og hvis I ikke ved det, hvis en bar har en bevilling til klokken 5 om morgenen, så kan den have et åbent døgnet rundt. I vores kvarter har vi flere barer, der har åbent til klokken 10-11 om formiddagen, og som hvor der står fulde og narkopåvirkede gæster ude foran hele morgenen og chikanerer skolebørn på vej til arbejde og så videre, eller på vej til skole. Det er meget, meget utrygt. Vi har ikke noget mod rigtig gode restauranter. Restauranter er ikke vores problem. Det, der er vores problem, er, at flere og flere restauranter har de senere år fået bevillinger, for eksempel til 2, men de lukker deres køkken kl. 11. Det vil sige, at kl. 11 bliver de til en bar, ligesom alle andre. Og selvom at det er et pænt klientel på Dan Tyrell, så er jeg sikker på, at deres gæster også kan risikere at blive fulde kl. 12 og 1, og ikke ligefrem tænker på, at der bor naboer. Men for lige at sige, hvad det er for en situation, vi egentlig er i Indre By, så kan jeg sige, at vi har dobbelt så mange bevillinger i Indre By, hvor der kun bor 40.000 mennesker. Vi har dobbelt så mange bevillinger som hele Østerbro, hele Nørrebro, hele Sønderbro, altså Amager, hele Nordvest, hele Valby, hele Brøndshøj og hele Vandløse tilsammen. Og det siger måske lidt om, at fordi jeg ved, at der er også nogle repræsentanter fra Nørrebro, at de synes, det er slemt nok på Nørrebro. Så de er gode grunde nervøse for, at det her skal vokse ud over volden og komme ud til dem, hvad det allerede er gjort i et stort omfang. Faktisk har vi i Indre By 45% af alle natbevillinger i hele København. Og det er dem, og specielt som du har snakket om, Jens, kvaliteten af barerne, at det er det, vi kalder 10 shots for 100 kroner bar. Det er bar, der lægger op til, at man skal blive fulde, og man skal vælte rundt. Det er ikke Kong Hans, og det er ikke Dubrovnik i Studiestræde, der ligger der i 30-40 år. Det er ikke så videre. Det er ikke restauranter, vi har noget som helst imod. Og vi har sådan set jo heller ikke noget imod bar. Men for eksempel i Studiestræde ligger der 3 bar ved siden af hinanden. I nummer 5, 7 og 9. Og i nummer 5, den hedder Pablo. Den er opkaldt efter Pablo Escobar, Colombias største narkobaron, og det lever den også op til, har jeg hørt. Nummer 7 er en diskotekbar, og nummer 9 er et hedder Kester Thomas, og er sådan en champagnebar, eller hvad skal man sige, en cocktailbar, hvor en cocktail koster 85 kroner eller mere, jeg ved det ikke. Det er ikke, altså Pablo, der er slåskrampe, der er høj musik hele natten, der er folk, jeg har set en video af 15-20 unge, der er sniffer, apropos sniffer lattergas, de billeder, I har set, også fra bogen her, det er jo altså baby lattergas. I dag er de jo forbudt, så derfor har man så indført nogle lattergaspatroner, der er så store her, og som måske specielt dem, der ikke drikker spiritus, nyder om aftenen, og man kan se på den video, de sniffer, og så løber de rundt i gaden, og ser ud som om, de slås, men det gør de egentlig ikke, de er bare helt tydelige høje på et sniff. Ja, det er grundlaget for det, vi er utilfredse med, at det er, men hvad betyder det så? Ja, udover vi er mange, der ikke kan sove i deres egen lejligheder, det er en menneskerettighed at kunne opholde sig i sin egen lejlighed på betryggende vis, så er der jo hele den der sundhedsaspekt ved det, at vi ved for eksempel nu, at der i de sidste 10 år er en ung, der dør hver 25. dag af drukskader. Det synes jeg er ret chokerende, som der var en, der sagde til os, hvis man nu tænkte, at det skete i løbet af 3 dage, der var 14, der døde,
i trafikken for eksempel et bestemt sted, så vil man jo stoppe det med det samme, så vil man jo sætte alle tropper ind på at få det løst, og politiet inklusiv. Nu tabte jeg lige tråden. Den anden ting er, at vi ved, at der er ca. 30.000 unge om året, der er i kontakt med sundhedsvæsenet på grund af alkoholrelaterede skader. Det kan også være, at de vælter på vej hjem på deres cykel, eller bliver kørt over, eller bliver tæsket, eller får en kniv i maven. Vi ved omkring volden, at det er igen et argument for at passe på de her natbevillinger. Vi ved simpelthen, at i Inderby, der kl. 12 efter midnat, der stiger volden i Inderby med 100% i forhold til Vesterbro for eksempel. Og vi ved også, at volden for hver time, fordi vi får tit at vide, det har branchen også snakket om, jamen kunne vi ikke, det var også Liberal Alliances holdning i en periode, jamen skulle vi så ikke bare sige, at alle bar havde åbent til 5, så var der jo ikke nogen, der gik fra bar til bar. Det var meget bedre, så gik de hjem samtidig. Men vi ved faktisk fra undersøgelser både i Danmark og i Norge, at volden stiger for hver time efter midnat med 16%. Det vil sige, at der er kæmpe forskel på at have en bevilling til klokken 2 og så en til klokken 5. Som sagt, så behøver jeg slet ikke snakke om det der med ikke at kunne sove, med at vi skal vade rundt i bræk og pis og se narkosal ned under vores gade eller vores vinduer, og nogle gange Cleo har en gang været nødt til at gå ned med kost og spand og fejre en trappe ned med fyldt med blod og så videre. Altså det er sådan noget, vi oplever som mere eller mindre hverdag. Så vores udgangspunkt for den her nattelivsdiskussion, det er blevet efterhånden at sige, jamen, vi kan også se, at de gader, hvor der er flest natbevillinger, det er der, hvor der er mest vold, det er der, hvor der er flest politiforretninger. De gader i Inderby, der er mest, I kan næsten gætte det, ja, det er Vestergade og Gothersgade, det er de to gader, hvor der er langt de fleste politiforretninger. Så vi mener jo, at man skal nedbringe antallet af natbevillinger helt generelt. Vi synes, man skal flytte noget nattelivet til nogle zoner, hvor der ikke bor mennesker. Og så synes vi, at man først og fremmest, når jeg snakker med politikere, jeg siger, at jeg kan simpelthen ikke fatte, at I kan acceptere, at en masse barer har 5-bevilling eller 2-bevilling for den sags skyld i hverdagene. Altså det er jo helt absurd i vores smalle gader, både på Nørrebro og Inderbro, at vi skal være ude for ikke at kunne sove før kl. 2:30 på en onsdag aften eller en torsdag aften. Det er slemt nok i weekenden, hvor man jo, som nogen siger, det er jo der, du skal slappe af. Så ja, og en sidste ting, jeg ville tage op i det, Jens sagde, det var jo, at en konsekvens for København som sådan er jo, at priserne stiger på de her lejemål, fordi at barerne, de store barer, det er jo ikke Per og Hanne, der har drømt om en bar hele deres liv. Det er jo en kæmpe industri. Det, der hedder Rekom, ejer jo 200 barer nu i Nordeuropa, 35 alene i Inderby. Men det betyder, at de sætter sig på hele byen, er jo, at for eksempel altså de små butikker har jo ingen chance for at være der. Hvis I går ned ad Vestergade, så ligger der, jeg tror, der er 2 butikker tilbage måske, i bedste fald. Københavns ældste, hvad skal jeg sige, du den vej, al handel kom ind i København i gamle dage. Er du næsten stikord til Anne-Sophie. Tak. Hej. Hej. Jeg er forfatter, jeg er også jurist, og så skriver jeg en masse i avisen og kommenterer ting. Og derfor så ligger det jo lige for at også kommentere mit nabolag. Søren er min formand, for jeg bor i Pisseranden, som det hedder. Det har jeg ikke altid gjort. Jeg har boet i en række lande på flere forskellige kontinenter. Jeg har boet i Afrika. Jeg har boet i Sydasien og opholdt mig meget et helt år i
Kathmandu i Nepal lige ved slutningen af borgerkrigen. Så har jeg opholdt mig rigtig meget i New Delhi. Der er 20 millioner mennesker og masser af mennesker og masser af liv. Og da jeg kom hjem her for 6 år siden, så kom jeg fra Madrid, en kæmpe stor by i Europa, hvor at der er en 8-9 millioner mennesker på et ikke særlig stort territorie. Jeg boede lige midt i centrum af Madrid i mange år, og er, som alle indbyggere i Indre By, ret glad for mennesker, ikke specielt sart, heller ikke særlig sådan lydsart. Og da København er sådan en lille bitte, bitte by, sådan en slags lille bitte provinsby i europæisk målestok og i global målestok, så havde jeg faktisk ikke nogen betænkeligheder ved at bosætte mig i Indre By. Jeg skulle blive meget klogere. Københavns Indre By er jo smuk, i det hele taget København troligt smuk. Der var en, der engang fortalte mig, at hvis nu Prag og Amsterdam fik en baby, så ville det være København helt sikkert om dagen, og når solen skinner, er det en utrolig smuk by, der er, og Indre By er også enormt charmerende. Mig og Søren plejer at mødes på den lokale café om morgenen, og sammen med nogle af de andre naboer også, så kan man lige vende verdenssituationen, og det er dejligt at lugte kaffe og se alle de handlende få deres varer leveret osv. i Indre By. Der er rigtig meget godt om dagen, så er det som om, at det hele ligesom ændrer sig om aftenen. Jeg har spansk familie, det var derfor, jeg boede dernede. Min børns bedstemor, hun kan godt lide at underholde om, hvordan vi er, os danskere. Og som hun siger, vi sad under påsken, og sad vi ved sådan et rigtig dejligt påskebord med hele familien bænket nede ved en pool i Madrid, og så fortæller hun, så siger hun, ja, det er sjovt med de der danskere. Om dagen, så er de bare helt stenansigtsagtige, og de siger ikke rigtig, de hilser ikke på hinanden, og de går bare, og så sker der altså noget om aftenen. Lige pludselig er de halvnøgne, så er de røde i hovederne, så står de og råber, og så tisser de, siger hun så, mere end de tisser. Og så tænker alle de der pæne borgere der i Madrid, de tænker, ah, gør de det? Ja, de tisser over det hele. Og så kommer trumfen, i vomitan, og det er nemlig rigtigt. De kaster op over det hele. Og det ved alle vi, der bor i Indre By. Når man træder ud om morgenen en weekend, for eksempel en fredag, lørdag, søndag, så ved man, at man skal lave et meget stort skridt, for ellers så træder man i opkast. Det er helt fuldstændig etableret. Det er nærmest en slags naturregel. Men som hun siger, ja, de drikker så meget, de kaster op. For ikke så lang tid siden, så gik mig og min søn, vi havde været nede og købe ind, på vej hjem til vores lejlighed, og så en mand ligge på alle fire og kaste op på fortovet. Ungen var lidt overrasket over at se, altså trods at være ret hærdet, sådan lidt overrasket over at se en voksen mand i den forfatning. Og som han sagde, det ligner, at han har spist spaghetti, og det lignede virkelig, at han havde spist spaghetti. Og det mindede også moren om, at man skal ikke tage børnene med ud ved aftentid og købe ind. Det er en dårlig idé. Til gengæld kan man alt andet i København. Det er lidt ligesom om, at kommunen har smidt nøglen væk klokken 4 og bare sagt, I slår jer bare løs. Der er ikke nogen regelhåndhævelse. Der er utilsløret narkohandel. Der er råben og skrigen. Der er, altså, det er som om, at vi har sådan en national nostalgi i, at i det mindste kan vi tage ind til Indre By, og så kan vi gøre, hvad fanden vi vil. Så kan vi skide mellem 2 parkerede biler, vi kan smide knus glas efter hinanden, vi kan rave på de der småpiger, der ikke kunne drikke de der 10 shots for 100 kroner. Vi kan gøre, hvad fanden vi vil. Jeg tror, det er sådan, jeg plejer at kalde det arktiske hysteri. Jeg tror, det er et eller andet kulturelt med os, at der er et eller andet, for jeg har ikke set det i Afrika, eller i Sydasien, eller i Sydeuropa. Altså, det er ikke sådan noget, folk gør. Altså, man kan sige, jeg kom hjem til Danmark og oplevede sådan et lavmål af civilisation, som er aktivt ligesom promoveret, ikke bare en industri, men også af kommunen, som åbenbart synes, at det er okay at sige, vi håndhæver ikke regler, vi kan ikke implementere dem, man må have et diskotek i en gammel fredet bygning, det er okay, vi kan ikke håndhæve reglerne, så derfor så bliver de ikke håndhævet, det er ligesom fint, og vi sender bare en ambulance en gang imellem, når de unge så har brug for sådan en. Det er helt vanvittigt. Og det leder mig frem til at sige, det her det er ikke for turisternes skyld.
turisterne er nogle helt andre mennesker. De er ligesom mine svigerforældre, mine børns bedsteforældre. De er typisk i par. Det er typisk kulturturister. Det er folk, som kommer for at kigge på de her spændende mennesker. De kommer ikke for at ligge og kaste op i pisranden. Det er der ikke nogen turister, der gør. Det er altså det, så kan man sige, udnyttelsen af den allermest tiltrækkende turistattraktion, som er Indre By, er så skævt kalibreret i forhold til den turisme, som vi har, og som vi vel også gerne vil tiltrække. Vi vil ikke, altså vi tiltrækker ikke unge fra Sverige eller Tyskland og Holland eller land, som kommer hertil for at drikke sig hegnet, fordi der er vores priser trods alt for dyre. Vi tiltrækker højt uddannede kinesere, folk fra Asien, sydeuropæere, som synes, at vi er kulturelt spændende. Så det går helt galt at sige, at når man nu giver vi bare fuld los og omskaber Indre By til Costa Brava eller Sunny Beach, eller hvad der nu er planen for Indre By. Så spændende. Og det, der er lige så spændende, det er, da jeg boede i Madrid, der skulle beboerforeningen bare vippe med ørerne, og så fik vi 2 timers audiens hos overborgmesteren. Her, der kan vi ikke komme i nærheden af det politiske niveau. Jeg tror, du snakker lidt med nogle af dem, men vi er ikke i nærheden af den slags opmærksomhed. Tværtimod, det jeg oplever, er en slags foragt for kommunen, i hvert fald en meget stor uinteresse i, hvordan det er at bo i Indre By. Jeg synes, at kommunen burde interessere sig mere for, hvad der ville ske, hvis der ikke var mennesker i Indre By. Fordi det, som du siger, Jens, meget klogt, det er, at jo mere Sunny Beach det her bliver, jo mindre charme er der tilbage, og jo mere bykulisse. Og med det vil jeg sige, at der, hvor jeg bor, der har vi faktisk fået noget ud af at diskutere det her med Rekom, som er det her, den her store drukindustrielle kompleks organisation. De har været ret søde og velkomne egentlig, og vi har rent faktisk opnået nogle resultater ved at diskutere det her med hinanden. Vi har fået ingen hjælp fra kommunen. Og så er Jeppe Møller Erskind, så er du så. Vi har pakket panelet lidt hårdt, vil jeg sige. Og det synes du alligevel? Ja, det synes jeg, ja. Okay. Men du får lidt ekstra taletid, hvis du har brug for det. Hvad hedder det? Jamen, jeg hedder Jeppe Møller Herskind, og jeg er vicedirektør hos den brancheorganisation, der hedder Danmarks Restauranter og Caféer. Det er en organisation, som repræsenterer Rekom og alle de andre nattelivsvirksomheder i København og andre steder i Danmark. Caféer, restauranter, alt fra den familiedrevede restaurant til den store Michelin-restaurant og overnatningsvirksomheder og alt det midt imellem. Så det er sådan en bred skare inden for den branchekode, som jeg hjælper. Og jeg hjælper dem både med politisk interessevaretagelse, jeg hjælper dem med jure, jeg hjælper dem med arbejdsret, alt hvad der ligesom udspringer af det at drive restauration. Jeg er uddannet jurist. Jeg sidder som observatør i Københavns Kommunes bevillingsnævn. Jeg deltager i Samarbejdsforum for Natteliv sammen med Søren, og har i snart 6-7 år haft mange gode diskussioner omkring, hvordan vi løser problemerne i nattelivet, fordi dem anerkender vi også hos os, at de er til stede. Så har vi sammen med Søren, eller jeg har sammen med Søren, deltaget i Advisory Board for Natteliv, og så fik jeg også lige kickstartet debatten med Anne-Sophie tidligere på LinkedIn her, hvor jeg også fik fortalt, at vi som organisation med vores mandat fra natlivsvirksomhederne faktisk er til stede, hvor vi kan være til stede og præge og bidrage til løsninger i natlivet. Så det var sådan den helt korte version. Jeg kan godt mærke, at det er øretævernes holdplads, jeg er landet på her. Jeg skulle have sat mig lidt tættere på døren. Jeg repræsenterer nattelivet, og jeg vil gerne starte med at definere nattelivet, fordi det bliver jo kørt sammen i sådan en stor masse, som jeg gerne vil pille lidt fra hinanden. Det synes jeg er vigtigt i den her kontekst. Ellers så bliver debatten meget kontrær. Det synes jeg allerede, den har tendens til at blive.
også i forhold til retorikken omkring nattelivet, som jeg godt synes, man kunne pynte lidt på. Nattelivet er i min optik, og det er dem, jeg repræsenterer. Jeg vil gerne kalde det professionelle natliv. Det er dem med en natbevilling, en nattilladelse. Det er en alkoholbevilling, man får efter 24, der løber til klokken 5, som Søren siger. Og så rigtigt, så kan man også holde åben efter 5. Det er der meget, meget få, der gør. Men man skal faktisk også holde lukket i de her 24 timer. Det er bare lige en præcisering, sådan, så vi ikke bliver alt for glade for bare at holde åben 24 timer i døgnet. Nattelivet er i min optik også detailhandlen. Det er også 7-Eleven, der har åben døgnet rundt. De har til gengæld åben døgnet rundt, Søren, som sælger alkohol til unge under 18 år. De har ikke nogen bevilling. De har ikke krav om toilet eller andre vilkår for deres salg. Det har man, når man er restauratør. Der får man stillet ret mange krav i sin bevilling for at sælge eller servere alkohol, som det hedder i restaurationsloven. Og det betyder, at de medlemsvirksomheder, som jeg repræsenterer, er underlagt ret mange vilkår for deres drift. Over de sidste par år, nu nævner du Rekom, Søren, men også mange andre virksomheder, er blevet opkøbt. Der er sket en ret intensiv professionalisering af natlivet i København. Det ser jeg som ekstremt positivt. Vi har faktisk fået ryddet op i mange af de brodne kar, der var i nattelivet, og det gør, at de her virksomheder faktisk formår at drive virksomhederne mere professionelt og inden for lovens rammer, og faktisk også bidrage til en øget indsats med nogle af de problemer, som der bliver omtalt her. Der sker rigtig mange gode ting inde på virksomhederne. Det er jo den oplevelse, som mine medlemsvirksomheder sælger. Det er det at gå i byen. Jeg har selv været en af dem. Er det til tider? Ikke så meget mere. Nu har jeg fået børn og flyttet ud af København K. Der har jeg også boet i mange år. Af andre årsager. Men så er der også det, vi kalder festen i gaden, som er et produkt af rigtig mange ting. Som Søren og jeg også har diskuteret rigtig meget omkring, hvordan man kan løse. Og vi har gjort en stor indsats i at indgå en saglig og konstruktiv dialog med jer beboere. Jeg tænker, rigtig mange af jer er beboere i Indre By, omkring, hvordan man løser det her. Og der har vi faktisk i rigtig mange henseender rakt en hånd ud. Søren han omtaler et skifte her i debatten, og den opdagede vi også selv, da der omkring årsskiftet kom et forslag, hvor man kunne tage bevillingerne fra restauratørerne, og der stopper vores vilje til samarbejde, fordi det er ikke den dialog eller den debat, man vil have, om man bare kan tage en bevilling for en restauratør. Jeg gav et interview til TV2 Lorge i går, hvor et Institut for Menneskerettigheder foreslog, at hvis en person var blevet diskrimineret eller er blevet diskrimineret i døren, så kunne man bare tage en bevilling. Det er den helt forkerte retorik omkring en virksomhed, fordi hvis du bare begynder at tage bevillinger for det, så ender vi den stik modsatte situation, så tør folk ikke afvise en i døren, og så får vi et utrygt natliv. Vi er lige blevet kåret som den sikreste by i København, fordi vi har nogle vilkår på restaurationerne, herunder blandt andet dørkontrol, som gør, at vi kan drive vores virksomhed. Men der sker også en masse ting, som vi gerne vil blive bedre til. Og det er det, vi rækker hånden ud til beboerforeningerne, Indre Bys beboerforening, Strædernes beboerforening. Det er der, vi mødes i samarbejdsform for natliv og drøfter løsninger. Men jeg må ærligt talt sige, at på vegne af mine medlemsvirksomheder er jeg noget skuffet over det mandat, I har i beboerforeningerne, og den måde, I bruger det på, fordi vi sidder lige over for hinanden, og vi har alle muligheder for at snakke helt konkrete løsninger, helt ned til, hvad sker der, når man åbner døren? Hvad sker der i forhold til, hvis man skruer op og ned, eller åbner og lukker et vindue? Hvad der nu konkret kan gøres? Og det er ikke særlig meget, vi når sammen. Og det er måske der, jeg synes, at vi skal kigge hen imod. Jeg har lige indgivet et 25-sider langt høringssvar til Københavns Kommunes. Ja, den hedder ikke bare en restaurationsplan, Søren, den hedder en restaurations- og nattelivsplan, hvor vi kommer med en masse forslag. Og det er jo det, vi håber, at beboerne vil være med til at indgive en dialog omkring. Fordi vi kommer ikke nogen vegne ved at foreslå, at man tager bevillingerne fra restauratørerne. Så er det, at man møder en meget hård modstand, som også den, vi så i vinter og foråret, og for så vidt også her i efteråret. Vi kommer videre med den her nattelivsstørrelse ved at snakke sammen omkring, hvordan vi løser de her problemer. Der har været, siden jeg startede i Danmarks Restaurant og Café, et varsel
og et stop for nye natbevillinger i København. Altså de her bevillinger, som gives efter 24. Først så var det i stræderne. Jeg kan ikke huske, hvor mange udvalgte gader, sådan det kan du garanteret. Og nu er det så kommet i hele middelalderbyen. Det vil sige, at der gives ikke flere nattilladelser i middelalderbyen nu. Det gør der under en konkret individuel vurdering, fordi det skal man. Man kan ikke bare sige stop. Og det betyder, at der er givet mig bekendt, nu må jeg rette mig, I kender sikkert tallet, 4 nattilladelser over de sidste 4 år. En af dem er Dan Turell, som har fået en natbevilling til kl. 2, tror jeg. Den anden var Cinemateket og Claus Meyers Café, der vist også har fået en nattilladelse til kl. 2. Det kan være, at jeg siger noget forkert her, men det er sådan, jeg erindrer det. Så man kan sige, at der er sket en opbremsning i tildelingen af bevillinger. Og nu slår jeg lige tallet op. Der er kommet 223 færre bevillinger i den her borgmesterperiode, vi har været igennem her. Så der sker altså også noget i den retning. Det tal kan jeg give dig, Lotte. Det er helt korrekt. 223. I Københavns Kommune er der... det må I ikke spørge mig, men 223 samlet i Københavns Kommune. Jeg ved ikke, hvordan det er fordelt. Det er bare for at sige, at... Undskyld? Nej, der er lukket. Der simpelthen er lukket ned af flere forskellige årsager. Nej, den er for 20, så den er for før det. Men det er bare for at sige, at de bevillinger, som lukker ned i Indreby, de kommer altså ikke igen. Så det er jo sådan, det er sådan vores platform, en udstrakt hånd til dem, der interesserer sig for at ændre på det bestående, løse problemerne i fællesskab og have en konstruktiv og saglig dialog, hvor at retorikken ikke er pis, lort, bæ og bræk, men måske, hvad kan vi gøre i fællesskab for at afhjælpe nogle af de gener, I oplever, fordi det vil nattelivsvirksomhederne rigtig gerne hjælpe med. Det ved du også selv, Søren, det har vi rigtig mange gode snakker om. Tak. Ja, så nåede vi rundt igennem, og jeg tænker, at vi lige åbner lidt op for debatten fra salen, inden vi tager en kort pause, så man kan hente sig en kop kaffe eller hvad man vil. Så hvis man markerer, og nu tror jeg lige, vi tager et par kommentarer fra salen, inden I eventuelt begynder at svare sammen eller tale til hinanden indbyrdes. Så hvem ønsker ordet? Ja, værsgo. Det, som er vores oplevelse af kernen i problemet, det er de meget, meget store antikkerbevillinger i Indreby, som Søren har været i. Det er kerneproblemet. Alt, hvad der ellers har sagt Det, som bliver sagt omkring tis og bræk, og vi kunne også nævne muskelbiler, vi kunne nævne alle mulige andre ting omkring det, det er afledte problemer af det meget store antal bevillinger. Så derfor så kan man selvfølgelig godt begynde at symptombehandle på alle de der problemer, der er hernede. Spule noget mere, flere natteværter, flere alt muligt kan man gøre. Men så længe man har så stor en koncentration af bevillinger, så vil man aldrig få løst problemet. Og det er derfor, vi siger, at man kan gøre det, at man tager bevillinger og lægger andre steder. Det behøver ikke at være, at der skal være færre, du skal have færre i din organisation, men de behøver ikke at ligge alle sammen inde i Indreby med den meget store koncentration, der bliver. Man kan gøre rigtig mange ting, hvis der bliver et tilstrækkeligt langt varsel. Altså det er jo ikke sådan, at en bevilling forsvinder fra den ene dag til den anden. Altså man kan give et meget langt varsel til det, og man kan gøre alt muligt andet, som gør, at det bliver muligt at flytte bevillinger. Men det er simpelthen bydende nødvendigt, at der bliver færre bevillinger, for ellers vil alt andet være symptombehandling. Ja, og hvem vil overtage mikrofonen? Ja, værsgo. Det er fordi vi bliver stream, om ikke streamet, så i hvert fald optaget. Jeg hedder Ulla, og jeg kommer fra den del af Indreby, som hedder Christianshavn. Vi har ikke nogen natbevillinger, men vi har godt nok
meget natteroderi. De fleste, jeg bor ud til havnen, der er kommet 100 pontoner, som har soundboxet og diskoteksanlæg, ud over de almindelige både. Der er Broens Køkken, der er restaurationerne omkring Krøjers Plads, de lukker kl. 10, men folk bliver der. De køber bare ind i Fakta og i 7-Eleven og sviner og råber og støjer. Og vi kan også finde lattergas og sådan noget hos os, men det er ikke i den grad, og der er heller ikke, sikkert ikke så meget bræk hos os. Men vi har et lille haveområde, hvor folk fra havnen kommer op og brækker sig og tisser i stedet for. Så for mig der er det lige så vigtigt, det der er uden om restaurationer og bevillinger. Det er den kultur, vi har. Tak. Og tak. Og hvad, ja, du beder om ordet der. Du får mikrofonen. Hej, jeg hedder Gøje Rostrup, og jeg er formand for Beboerforeningen for Indre Nørrebro. Vi har stiftet den her forening for et par år siden, fordi at problemerne med værtshustætheden på Indre Nørrebro blev for problematisk. Og efter vi har startet foreningen, har vi fået kontakt til de andre beboerforeninger, der er, og en hel masse andre mennesker, som skriver, hvor bekymrede de er over udviklingen i København. Vi har snakket med folk på Sønderbro, ude på den indre del af Amager, og på Gammelholm og alle mulige andre kvarterer, hvor der ikke er beboerforeninger, men hvor der også er problemer med de her ting. Og jeg vil sige, jeg tror, altså al respekt for ønsket om at have en konstruktiv dialog og sådan noget. Jeg tror, altså restaurationsbranchens og beboernes interesser er jo på rigtig mange punkter meget modsatrettede. Fordi restaurationsbranchen og nattelivsindustrien vil gerne tjene penge på det, de laver. Forståeligt nok, det er det, de skal. Og vi vil gerne have retten til at kunne være i vores hjem på en rolig og rar måde, uden at skulle gå med høreværn. Og derfor så synes jeg, at det, som jeg tænker nogle gange, er der en voksen til stede, fordi vi mangler simpelthen de folk fra kommunen, der tør tage ansvar for det her. Og derfor er det jo egentlig også ærgerligt, men nu bliver der valgkamp, og så kommer der alle mulige ting i spil, ikke? Men det er rigtig ærgerligt, at der ikke er nogen, der repræsenterer kommunen til det her arrangement, fordi det er faktisk, altså det er dem, der har udstedt alle de her, altså det bevillingsnævnet i kommunen, der har udstedt alle de her bevillinger, som er et problem. Og det er også kommunens pligt at rydde op i det på en eller anden måde, for mig at se. Ja. Tak. Ja, og... Jeg hedder Tommy Roland, og jeg repræsenterer Københavnerlisten. Københavnerlisten stiller op til kommunalvalget, og en af de mærkesager, vi har, og noget, vi gerne vil kigge på, det er hele det her natteliv i Indre By, som er stukket af. Det er nok et spørgsmål til Jeppe. Dialog, det vil vi rigtig gerne have. Og jeg fornemmer, at når man allerede indledningsvis siger, vi kan ikke gå med til færre bevillinger, man kan ikke tage bevillingerne, man kan en hel masse, som man ikke kan. Det er sådan umiddelbart et dårligt udgangspunkt til at føre en dialog, synes jeg. Men kan du ikke prøve at forklare, hvad er baggrunden for, du sidder selv, siger du, som observatør på det med bevillingerne. Hvad er det, der er sket? Fordi der er ingen tvivl om, at antallet af bevillinger, som der er givet over årene, er steget kraftigt, og det er også det, der gør, at der er store problemer i dag. Så hvis man skal have en løsning, så er det nok antallet af bevillinger, man skal kigge på. Og der er man jo nødt til at have en medspiller i form af restaurant, altså selve industrien, der står for det. Og så tænker jeg også, at når du kører for stærkt, så får du et klip i kørekortet. Kører du meget for stærkt, så får du taget din bil. Og jeg kunne godt tænke mig, at vi ser på måske nogle af de samme løsninger der. Hvis man overtræder de regler, der er et antal gange, så får man nogle klip. Og hvis man stadigvæk ikke kan finde ud af det, så får man taget sin bevilling. Og det kunne være noget af det, som man kunne gå i dialog om. Tak.
Ja, så tror jeg, at Jeppe får ordet direkte, og så tror jeg, at vi holder op, fordi vi skal slutte klokken 8:30, så vi har ikke så meget tid, så vi skal nå en pause osv., så tror jeg, at Jeppe får ordet nu, og så holder vi en lille pause, og så fortsætter vi debatten derfra. Kan jeg ikke... Tak, jeg tror faktisk, de har en klippekortsordning i Norge, for det ikke skal være løgn. Men for at give en replik på det her med bevillingerne, så er det jo ikke sådan, at man ikke kan miste sin bevilling. Det kan man i den grad godt. Men når udgangspunktet for at løse problemerne er, at der skal være færre bevillinger fra vores stol, så bliver det svært at have en dialog, fordi vi mener ikke, at det er det, der løser det. Vi repræsenterer nogle mennesker, der rent faktisk har startet en virksomhed og et levegrundlag ved at drive restaurationsvirksomhed. Så det er jo dem, vi passer på. Så derfor så har vi også helt alt overvejende udgangspunkt, at snakken starter ikke med at tage bevillingerne. Vi mener derimod, at, og det tror jeg, vi kan blive enige om, at ressourcerne og tilgangen til at arbejde med restaurationsbranchen kunne være meget bedre fra kommunens side. Man kunne stille mange flere ressourcer til rådighed til nattelivet, ligesom når FCK og Brøndby spiller fodbold i parken, så er der dækket op med toiletter og politi og siger ikke, at det er sådan, at nattelivet skal se ud, men man kunne give nogle ressourcer til nattelivet i form af skraldespanden og flere offentlige toiletter og en bedre måde at være i byrummet på om natten. Det mener jeg helt klart. Vi har medlemsvirksomheder, som går og rydder op på de gader, de har bevillinger på. Det er ikke deres egen ting, de rydder op efter. Det er detailhandlerne, de rydder op efter. Du kan ikke få en, som udgangspunkt i hvert fald, det kan godt være, at der er undtagelser, men det er meget svært at få en flaske eller glas eller noget andet med ud fra en natklub. Så meget det, I ser i gaden om morgenen, det er ikke for restaurationer som udgangspunkt. Det kan godt være, at der er nogen, der har brækket sig, det skal jeg ikke kunne afvise, men det er for at sige, at der er andre aktører i nattelivet end kun restaurationerne. Så der skulle man kigge lidt bredere på løsningen. Der gives ikke særlig mange, som vi også snakkede om før, nattilladelser i Indre By. Jeg mener, det var 4. 2. 12. 12. Så det er forholdsvis lidt på få år, og man har på den måde også bremset en udvikling i København, fordi det er ikke bare nattelivsvirksomheder, der ikke får en bevilling, det er også restauranter, som ikke får en bevilling. Der er masser af restaurationskoncepter, hvor konceptet er, at man også bliver siddende bagefter, som der bliver nævnt, og også hvor man spiser efter 24. Det er vi rigtig kede af, at man har stoppet den udvikling. Så det, vi mener, man kunne se væsentligt mere nuanceret på det, også fra kommunens side, og stille væsentligt flere ressourcer til rådighed. Vi har også prøvet at arbejde med at få løsninger. Vi medfinansierer de her natteværter, som vi har foreslået nede fra Amsterdam af. Det er der også nogle af vores medlemsvirksomheder, der gør, og det er en af de løsninger, vi ser på problemerne i gaden. Der er mange andre, det har vi også foreslået i vores høringssvar, men det er for at sige, at der er mange andre løsninger at tage bevillingerne for restauranterne. Ja. Jeg havde bare lyst til at sige flere ting. Det er selvfølgelig kultur. Her i Danmark får vi at vide, at der ikke er nogen forhindringer. Og i den her by, i særdeleshed, der har man en kommune, der siger, der er ingen problemer, I fyrer den bare max af. Med jeres soundboxe, med jeres Men in Black demonstrationer, med jeres natteroderi, I besørger på offentlig gade, der er ingen, der kommer efter jer. I gør, hvad I vil. Det er den politiske kommunikation til unge og til gamle. Der er også masser af gamle, som render rundt og er meget væk i der, hvor jeg bor i Indre By. Det er bestemt ikke kun de unge. Hvad der er fælles for dem, det er, at de alle sammen danske. Altså, det er ikke sådan, at der kommer nogle turister for at rave rundt sådan der. Det gør de ikke. Det er danske, altså det er et dansk problem. Og det kan man også se i andre hovedsteder. Nu blev der Amsterdam nævnt. Jamen, i Amsterdam, der har man været ude og sige, prøv lige at høre, vi har en kampagne her. Det er sådan set kun et segment, vi er interesseret i at snakke til. Det er hollandske og engelske mænd mellem 16 og 34. Det er jer, der er problemet. Det er jer, vi gerne vil snakke med. Og I skal bare vide, står I og råber på offentlig gade, smider I ting, skider I, tisser I, ja, så får I en bøde. 150 €. Og det er jo ikke svært. Altså, når man ser parkeringskorpset, ikke, af København, som altså ligner en tanke. Man tager alle parkeringspladserne væk, sørger for, at der er alt for mange overskydende biler, så kan folk ikke parkere, så bliver de nødt til at gøre et eller andet, fordi de har en aftale, så sætter de bil, og så
vanker der en bøde, ikke? Fordi at der står nogen på hvert gadehjørne. Det kan kommunen finde ud af, også fordi det måske er en god forretning. De kan ikke finde ud af at gå ud og sige til en person, der står og pisser i en port, at der vanker faktisk, og det gør der jo sådan rent lovgivningsmæssigt, en bøde på 1.500 kroner. Den slags ordenshåndhævelse gør man det ikke i. Så der er bare kaos. Kommunen smider nøglen væk. Det er fint, der er fri udfoldelse. Når vi så har, og det eneste vi sådan set siger, det er, at vi vil gerne have reglerne implementeret. For der er jo beskyttelsesregler. Noget af det mest mærkelige i København. Altså, jeg har boet i Madrid, kæmpemæssig millionby, som sagt før, 8-9 millioner mennesker, millionvis af besøgende hver år. Der har man det ord, der hedder bodellion. Det er, at man står sammen og drikker. Det er forbudt. Så der kan politiet simpelthen bare sende dig hjem. Og det er, fordi man egentlig tager hensyn til de gamle mennesker, som overlevede borgerkrigen osv., som har været i diktatur, de har egentlig lidt nok. Og man vil gerne have en eller anden form for by, der også er til at leve i. Det er jo en, kan man sige, et bystyre, som er interesseret i trivsel. Og det oplever jeg simpelthen ikke, København er. Men noget af det mest pussy ved Københavns indre by, det er, at der ikke er forskel på at have en moderne bygning og et diskotek i kælderen, og så have en gammel fredet bygning og så et diskotek på første sal eller på stueplan. Altså, du må spille lige så højt, du må have samme anlæg. Så er der selvfølgelig nogle få beskyttelsesregler, men de beskyttelsesregler kan ikke håndhæves, og så er det bare ærgerligt. Og så kan beboerne, de kan jo bare skride, som flere politikere i øvrigt, og siger, så må de jo bare finde et andet sted at bo. Jeg har det sådan, hvis det er, at man ikke kan bo forskellige steder i Indre By, så må man lukke for beboelse, så må man tilbyde beboerne en genhusning et andet sted. Altså, det nytter jo ikke noget, at man som administration, bystyre, ikke, altså simpelthen nægter at håndhæve beskyttelsesreglerne. I min egen, jeg giver et rigtig godt eksempel, i min egen bygning, der har vi en bar i kælderen. Barn spiller noget musik, så siger jeg til kommunen, gider I ikke at sende mig den her tilladelse, I har givet til det her anlæg? Så sender de mig det, og så står der så, og det her det er jo altså beskyttelsesregler, det vil sige, de er til for at beskytte beboere, så står der, at tilladelsen er givet på forudsætning af, at der ikke bor nogen i ejendommen. Men der er masser af mennesker i ejendommen, der er børnefamilier, der er alle mulige andre. Så siger jeg så til kommunen, skulle I ikke bede Rambøl om at lave en anden godkendelse, fordi det er jo klart, at den er lavet på forkerte forudsætninger, på forkerte vilkår. Det synes vi er så meget, det behøver de ikke. Og sådan er det. Altså, det er det glade vanvid, totalt ragnarok. Nu får du ordet. Jo, tak. Jamen, for at være en lille smule positiv, Jeppe, så ja, nu hørte jeg lige snakket om detailhandlen, men det er jo et af de forslag, som vi i hvert fald også har talt med Horesta om, at beboerne går i den grad også ind for, at både af aldersgrænsen for at købe alkohol, det er jo helt vanvittigt, at man skal være 18 år for at komme ind på en af barerne, men man kan gå ned i 7-11 og købe alkohol døgnet rundt, hvis man er 16. Så for det første sætte den op til 18 alderen, og så for det andet lukke simpelthen de butikker, altså eller lukke salget af alkohol i nattetimerne, og det kunne vi jo se under corona, det kan sagtens lade sig gøre. Altså, 7-11 lukkede ikke, fordi de i den tid måtte hive et gardin ned foran deres ølskab og så videre. Så det er i hvert fald en af de ting, vi forhåbentlig kan arbejde sammen om. Og så vil jeg så sige til de jeres andre forslag, for det er rigtigt, det DRC har lavet sammen med Horesta 15 forslag til at nedbringe generne fra nattelivet. Hvis man kigger på dem, så kan man se, at der faktisk ikke nogen af dem, I skal gøre noget. Jo, hvis I får noget øget udserveringstilladelse, så vil I måske gerne gøre lidt mere rent efter jer selv. Men ellers er alle de andre forslag, er noget politiet skal gøre, eller noget kommunen skal gøre, eller noget borgerne skal gøre, eller noget beboerne osv. Så det synes jeg ikke heller er den mest fremstrakte hånd til rent faktisk. Når vi nu sidder her og kan dokumentere, at det er antallet af bevillinger, der faktisk, det kan vi se på alle statistikker, både kommunens og politiets, at I så slet ikke vil tale om det. Og igen kan vi sige specielt om natten. Vi talte en gang med ejeren af hele det her Rekom, og han sagde, at i Norge, der lukker alle barerne klokken 3, og så sagde vi, at vi lige vil være med til det, at man lukker tidligere. Så sagde han, ja, hvis alle skulle gøre det,
Så kunne man godt. Vi så under corona en bar i Studiestræde, at han sagde, fordi det var det, de lukkede kl. 12, jamen alle hans gæster kom, det var stadig de samme gæster, for hans stamsted, de kom bare tidligere, og de havde det bedre, og hans personale havde det bedre. Så hvis man nu kunne blive enige om det for eksempel, og så vil jeg sige, at et af de forslag, I har, Jeppe, det er jo endnu flere natteværter, og der er så lige blevet bevilget svimlende 1,5 million, så der kan komme 2 mere i København. Og det er rigtigt, det er en inspiration fra Amsterdam, men der var et oplæg fra en af de, det hedder nattelivsborgmester dernede, der tidligere, og som fortalte, at hvis I kender Amsterdam, Rembrandtplein er sådan meget stor på størrelse med Rådhuspladsen, og der ligger bar og restauranter hele vejen rundt. Og der fortalte han meget stolt, hvordan natteværterne havde været med til at nedbringe både kriminalitet og gener med 40-45%. Så sagde han, hvor mange natteværter er der så i sådan en weekend? Jamen, der er 28 hver nat. Og i København har vi 2, der går ud sammen og dækker hele middelalderbyen. Så det er jo fint med alle de der gode forslag, som bare er fuldstændig urealistiske, når der ikke kommer penge med og vilje bag det. Så ja, tak skal jeg. Ja, og nu, vi har jo en lidt presset tidsplan. Jeppe får lige om et øjeblik. Jeg skal lige høre om Jens Korning. Har du noget, du vil kaste ind? Eller? Jeg tror, det er lidt for langt ud i kanten til. Lad os hellere høre, hvad... Okay, så får Jeppe ordet, og så vi har stadig lidt tid, og stadig mulighed for salen. Værsgo, Jeppe. Tak, men jeg tror, der er rigtig meget vilje bag Søren, og jeg tror også, det er lidt mere end 2 natteværter, der kommer her, som er foreslået i den nye restaurations- og nattelivsplan. Nu fik jeg den her i hånden, inden jeg bad faktisk selv om den, og den vil jeg gerne lige gøre det reklame for, fordi det er jo også for at vise, at det her, det er en flyer, der opfordrer til, at hvis man føler eller ser noget er ulovligt, det er sådan, jeg læser den, ikke, Lotte, så skal man selvfølgelig melde det. Altså, vi har kun en interesse om, at der bliver drevet professionelt natteliv, og det betyder, at man overholder reglerne, alle reglerne. Og det er både på støj, og det er på bevilling, og det er på servering til gæster og så videre. Men jeg kan heller ikke lade mig at falde over retorikken, fordi der står, husk at de mennesker du svarer på telefonen ikke er din fjende. Men så kan man næsten slutte modsætningsvis, at nattelivet så er fjenden for dem, der ringer ind og brokker sig. Og det er måske det, der kendetegner meget den dialog og debat, vi har på tværs af interesserne, det er, at det er blevet meget fjendsk. Og Søren, den her 5-punktsplan laver vi jo ikke for at flytte ansvaret for os selv. Vi laver den for at komme med nogle løsninger. Nu er den lavet i 2020, så vidt jeg husker, og efterfølgende er der kommet et høringssvar fra flere organisationer, der opfordrer til, at der kommer en del tiltag, der er ret meget vilje bag. Vi medfinansierer selv sammen med Rekom et beløb til natteværterne. Det er bare for at sige, at der er rigtig, rigtig meget vilje, men der er også rigtig, rigtig meget modstand fra jer, når vi kommer med et forslag som natteværter. Det er der blevet grinet rigtig meget af på Samarbejdsforum for Natteliv, men man kan sige, hvis vi som gruppe, fordi det er vi jo alt andet lige, skal løse de her problemer, så tror jeg også, at man fra jeres side skal se lidt ind af at sige, når nattelivet nu udstrækker en udstrakt hånd op og kommer med forslag, så prøv at arbejde med dem og løb lidt mere med os i stedet for at lukke det ned, fordi jeg tror, hvis vi havde jeres gode stemme i den her debat sammen med natlivet, så kunne vi samarbejde om rigtig, rigtig mange gode og konstruktive forslag og løsninger på det, der sker, og det er i vores optik primært festen i gaden, der er problemet. Ja, nu er vi, ja, er og med. Du var givet, ikke? Ja, lige deroppe. Jeg vil også lige kaste en bold ind, det er jo snart kommunalvalg, overveje alle sammen, om det ikke er en idé at presse jeres lokalpolitikere til at bruge det udmærkede middel, der hedder lokalplaner, til at regulere antallet af restaurationer i det hele taget. Det kan man faktisk gøre på kommunalplan, hvis man er lidt fremsynet der. Man kan ikke fratage eksisterende restaurationer og bare deres ret til at drive fortsat virksomhed, men man kan begrænse antallet af fremtidige, hvis man nu er i nedenænding af de gader, som er ved at komme i farezonen for at blive totalt overtaget, så er det et muligt middel. Og med det, og så skal jeg sige en ting mere. Man kan købe denne udmærkede bog heroppe, hvis man ikke har opdaget det, til en reduceret pris. Og hvem var det så? 149. Du kan vende tilbage, tror jeg. Så var det. Nej.
Ja, tak. Jeg tillader mig at blive siddende af dårlige ben. Ja, og tak for bogen, som jeg har læst med stor fornøjelse. Ja, så det er jo et trist emne, men bogen er glimrende, jeg vil anbefale den. Tak også til Bergefonden for at være med os til at tilrettelægge det her møde. Vi bor i et lille strandstred, ikke sådan middelalderbyen, men ganske tæt ved. Og det vi oplever der, det er, at det som har karakteriseret nu i mange år efterhånden, indrebys natteliv, det breder sig også til vores område. Og det er også, sådan forstår jeg det, det som man oplever i andre af de tilstødende områder. Og som det rigtig nok bliver sagt, så handler det måske nok lidt om, at der sker en kulturforandring. Og det synes jeg også, Jens Grønning får virkelig fint beskrevet. Vi havde en fantastisk dejlig beværtning i vores lille gade, Jeppes Badehotel, som mange sikkert kender, som var sådan et sted, hvor folk, der boede i området, kom og havde en hyggelig aften sammen med begavede mennesker, og bestyret af Jesper, som var fantastisk til sådan at gelejde folk ud, når de havde fået lidt for meget at drikke, eller på en rigtig pæn og høflig måde, og i det hele taget bevarede en rigtig god stemning, både i beværtningen og også udenfor, og i forhold til naboerne. Så bliver den solgt desværre til noget, der Union Kitchen, som så laver sådan en bar, cocktailbar. Og hvad er det så, vi oplever? Så oplever vi for eksempel, at der er nogle dame, der falder om i gaden og fuldstændig bevidstløs og druk. Hvordan er hun blevet så fuld? Der må være nogen, der har glemt at overvåge, af hvor mange drinks hun skulle have. Vi oplever, at der kommer en ung dame med sin fyr i en lille bil, som hun har højt proklamerer er blevet lånt af moren. Jeg stiller den på skrå i byen, i gaden, og så tager sammen med fyren en bane kokain på en mobiltelefon, inden de går ned i baren. Bilen står der stadigvæk, da vi går i seng, og den næste morgen så er den væk. Jeg ved ikke, hvordan den er kørt væk. Der er altså nogen af dine medlemmer, Jeppe, der ikke forstår at håndtere deres opgave ordentligt. Vi er også, når vi er blevet for belastet og gået ned og sagt noget, eller gået over til Union Kitchen og sagt noget, så er vi blevet mødt med noget, som jeg kalder decideret intimidering, grænsende til trusler. Det er ikke ordentligt. Der er noget, der hedder bæredygtighed, sustainability, også i jeres branche går ud fra. I er også nødt til at lave noget selvdisciplin, og jeg vil gerne høre, hvordan er det, I arbejder med ordentlighed, også i jeres branche, og prøve på at få sat nogle standarder for det. Må jeg svare på det? Ja, jeg har lige to på tællerlisten, så nu skal vi i salen, skal også lige have lov til at komme til ord. Og det er først dig, Jørgen, og så er det dig bagefter. Prøv lige at holde fast i, hvad det var. Hej, goddag, jeg hedder Jørgen. Jeg har et spørgsmål til Jeppe. Jeg synes, du sagde noget interessant, at I havde ryddet op. På et tidspunkt, altså, det var, der var tale om brødne kar i branchen, eller sådan noget der. Og så nævnte du, at I havde ryddet op, og jeg kunne godt tænke mig at vide, hvad ligger der i det, du siger der? Hvem har I ryddet op? Og havde jeg sagt, med hvilken hjemmel? Fordi på den anden side, så siger du også, at det der med at tage bevilling fra folk, det er noget, man skal holde sig fra, ikke? Og der synes jeg, det var en interessant betragtning. At vi stopper jo vanvidsbilister og tager bilen fra dem. Så det er jo bare et spørgsmål om at få udviklet nogle kriterier. Det, som jeg synes, der er vigtigt, Jeppe, det er at finde ud af, hvad er der konkret i den udstrakte hånd, du fra branchens side giver til beboerne. Hvad er det, I vil medvirke til? Fordi jeg kan forstå på det hele, at I synes, det er kommunens opgave at feje gaderne efter jer. Det gør vi også selv. Det gør I selv. Blandt andet, ja. Ved du hvad, jeg kører dagligt på mit arbejde igennem Goddersgade om formiddagen. Så det kan jeg afkræfte. Nu skal jeg lige deklarere, jeg repræsenterer ikke hele restaurationsbranchen. men lad den nu hænge, ikke? Men i hvert fald, det vil jeg gerne lige vide noget om. Det der med, hvad er I rytter op i? Og så vil jeg sige, at en af de, at sådan som jeg hører den diskussion, der kører nu, ikke, så er det beboere og branchen.
og du, den, du sidder og skal forsvare branchen som den eneste mand. Det synes jeg er synd for dig. Men det er jo i virkeligheden et kulturspørgsmål. Det har ikke en skid med branchen at gøre. Det er, det er simpelthen den danske drukkultur. Og det er dybt ulykkeligt, at udviklingen er på parametre, som vi ikke har været herover, har koncentreret den drukkultur for Københavns vedkommende i Indre By, som er det mest uhensigtsmæssige sted at have den. Men desværre er den altså landet der. Og for mit eget personlige vedkommende, synes jeg, at den ligger rimelig godt, fordi jeg bor på Nørrebro. Og I skal kraftedeme ikke presse den derud. Troede jeg, indtil jeg kom til at tale med Nørrebro Beboerforening. Jeg bor hen i Vesselsgade, og der sidder en repræsentant fra Blågårdsgade. Og jeg skal da medgive, at Blågårdsgade er der en kyllingefarm. Men problematikken er, at det er udserveringerne, der er problemet. Det er sgu ikke natbevillingerne. Det er udserveringerne, som gør, at fordi festen fortsætter, selvom udserveringerne stopper kl. 12. Og det synes jeg, man skal snakke om. Hvordan og hvorledes gør vi ved de udserveringer? Fordi de er kommet for at blive. Der er ikke noget at gøre ved dem. Altså kommunen er i gang med at rydde gaderne for parkerede biler for at lave udserveringer i stedet for. Så prøv lige at se det som et kulturspørgsmål, i stedet for at se det som et lovspørgsmål om, hvem der har bevilling til hvad. Ja, vi har altså lidt et tidsproblem. Nu ser jeg over på Regitze. Kan vi lige holde et kvarter? Brug et kvarter med os, så de, der har meldt sig, kan få lejlighed til at sige, hvad de gerne vil sige. Synes jeg, det er rart. Så... ja, du får den nu. Der har været flere spørgsmål der, inden du glemmer, hvad det er. Jeg har skrevet ned, så du kan godt fortsætte at tale. Spørge rækken, hvis det er. Okay, det kan vi også. Det må du gerne. Hvis det er nogenlunde. Ja. Jeg bliver lige siden. Hej, jeg hedder Cleo. Jeg vil bare, det jeg ville hugge op på, var, at du sagde det der med, at det er festen i gaden, der er problemet. Det synes jeg faktisk langt hen ad vejen også. Det er... og så vil jeg sige, når du fortæller ud fra Islands Brygge eller fra hvad jeres problemer er, så vil jeg sige, at i virkeligheden er rigtig mange af vores problemer, selvom de er ens på nogen måde, så er de også meget lokale, og det er med stor ydmyghed, at jeg udtaler mig om andre, det prøver på at lade være med, så jeg vil kun udtale mig om vores kvarter, fordi det ved jeg noget om. Jeg ved, at forholdene kan faktisk være helt anderledes på Islands Brygge, for eksempel. Hos os har det været sådan, at festen i gaden har været fuldstændig fraværende under corona. Når barnet er lukket, har der nul fest i gaden været. For det er ikke attraktivt at sive rundt derinde i alle de der gader, hvis ikke barnet er der med alt det liv og alle de mennesker, de tiltrækker. Og det betyder også, at sådan set er jeg enig med branchens idé om, at det er godt, og hvem er ikke det, at 7-Eleven og sådan noget ikke skal sætte frut og sådan noget. Vi har bare overhovedet ikke mærket det. Der har ikke været nogen fra 7-Eleven i vores kvarter om natten, eller nogen, der har drevet rundt. Al narko har været væk, alt har været væk. Det er fuldstændig fuldt, og på samme måde, så da natlivet åbnede det sene natteliv, så kom det fra den ene dag til den anden tilbage igen. Bare for at sige, at sådan er det, hvor vi bor. Så vil jeg sige noget om arkitektur, for det synes jeg er passende i forhold til den her bog, som jo på mange måder er lidt centreret om banalitet, arkitektur og København og sådan noget. Og der kan jeg jo simpelthen ikke lade være med også at sige, at Vestergade, som jo er blevet åbenbart sådan en slags festzone, uden at der har været nogen lokalplanshøring eller noget som helst, det har det bare fået lov til at blive sådan en festivalzone fra at være almindelig blandet butiks- og beboelseskvarter. Det er en meget speciel gade. Sidst jeg kiggede, var 21 ud af de 34 ejendomme fredede i Vestergade. Og det er helt specielt, også for København, at det er sådan. Og derfor er det med stor tristhed, at man ser, at det hele, på trods af den her oprydning, som skulle foregå, så er der fyldt med menneskelige rester, og ikke menneskelige rester, men rester fra, I ved godt, hvad jeg mener, og knuste glas og flødeskumspatroner, og det er så ulækkert, der stinker og sådan noget, i den her utrolig smukke gade. Og jeg bliver helt klam, når jeg hører, at hele Indre By, at løsningen på det skulle være at sætte plastik
pissoirer og store skraldebøtter overalt. Altså, det vil jo kun gøre det til underkende ligesom hele den historiske værdi, det vi har, det der er attraktivt over for turisterne. Nu snakker jeg ikke om ungdommen fra provinsen, men for faktisk for turister, og det vi også skal leve af, altså gør det til noget, altså et stort Roskilde Festival året rundt. Jeg synes virkelig, at jeg får ondt i maven, når jeg hører det, det må jeg bare sige. Men det var sådan lige sådan en lille arkitekturting. Det var det. Tak. Nu har jeg lige glemt, hvem det var. Var det dig først? Jeg kan ikke huske det. Ja, jeg vil bare minde om, at det der med, hvor mange bevillinger, der skal være i Indre By, det er jo ikke sådan hugget og mejslet i beton. Altså, da jeg flyttede ind til Indre By for over 30 år siden, der var der meget, meget få natbevillinger. Det var nærmest umuligt at få en. Altså, det var faktisk kun, hvis der var en værtshusejer, der døde, at man så kunne få den, fordi der var et fastsat antal. Og når det ligesom besluttet fra bevillingsnævnets side, så mange bevillinger mener vi, at byen kan bære. Og når der så lukkede en, så fik en anden den bevilling. Men så blev det jo som bekendt sat fri med bonddom og rit, at man kunne få, alle kunne få bevillinger. Og det er jo det, der har skabt problemet. Så det er jo ikke sådan, at det her det er ligesom en naturlov, at der skal være det antal bevillinger. Altså som der er så mange, der har sagt her, det er bevillingerne, som også fører til festen i gaden osv., fordi de unge mennesker kommer ind, hvor de andre unge mennesker er. Så derfor så tror jeg simpelthen ikke, at vi kan komme udenom at tale om det med antallet af bevillinger. Jeg forstår godt, hvorfor du har det synspunkt, for du skal forsvare dem. Men vi bliver nødt til at tale om det, for det er sagens kerne. Det var det ene, jeg vil sige. Og så vil jeg sige, du nævnte i dit meget fine indledende ord, og jeg har også læst bogen, som jeg synes var utrolig inspirerende med så mange gode sentenser. Men du sagde, at vi skal finde ud af, hvad der er byens, jeg tror du sagde, grundlæggende identitet, og hvad det særlige ved København. Kunne du ikke bare sige sådan fem ord ved det særlige ved København, så vi også kan gå herfra med noget positivt, noget fremadrettet frem for alt det her negativ snak, eller hvad man skal sige. Men jeg er selv med til det. Tak. Jeg vil nu gøre følgende. Jeg vil give dig ordet derovre, og så vil jeg give Jeppe ordet, og så tror jeg, at Jens skal få lov til at slutte af med at sige nogle positive ord om det særlige ved København. Nej, vi er over tid, så vi er nødt til at holde det af nu. Luk det af nu. Værsgo. Ja, tak. Jeg hedder Erik. Og altså, den her udvikling, den præger jo byen. Jeg bor på Nørrebro, og hver gang en almindelig butik dukker, så er det en restaurant, eller der er en bar, der åbner. Og det sætter jo sit præg på byen, eller på kvarteret, bydelen, som lige er blevet udnævnt til at være verdens bedste, eller et eller andet. Men hvorfor? Og det er åbenbart, at man kan åbenbart bare få en bevilling. De bliver spredt ud med løs hånd, og der er penge i det åbenbart. Og kommunen har jo sørget for, at når man har et værtshus, så har man også hele forgrunden til at lave værtshus. Så ud over selve lokalet, så har man jo hele udrummet også til at tjene penge på. Og det gør, altså det sætter jo bare sit præg på byen. Ja, det var vist det. Så er der, ja. Tak. I forhold til dit spørgsmål om bæredygtighed, så har vi i min organisation faktisk skrevet bæredygtighed ind i vores vedtægter. Vi har skrevet ind som et krav, at vi skal arbejde med samfundsansvar. Det kan godt være, at du griner eller noget, men det har vi rent faktisk gjort, fordi vi tager det ret alvorligt. Og det tager vi så alvorligt, at vi har i gang sat et brancheinitiativ, der hedder Restauratørernes Garantiordning, hvor rigtig mange af de her natlivsvirksomheder rent faktisk deltager. Og der arbejder man intensivt med bæredygtighed.
både i forhold til sin ansatte, i forhold til sin drift og i forhold til, hvordan man tager imod sine gæster. Så det er på klima, miljø og den sociale bundlinje, man kigger der. Så det synes jeg næsten, du skal gå ind på de respektive virksomheder, som har været igennem sådan en indvirkningsanalyse under verdensmålene og se, hvad der er kommet ud af det. Det kan jeg i hvert fald fortælle, at ligger inde på Rekoms hjemmeside, og jeg tror også på Sovinus, som også er en del af det her bæredygtighedsinitiativ, som vi har sat i gang. Så det var en opfordring til at læse, hvad de her virksomheder rent faktisk gør. De gør rigtig, rigtig meget. Og i relation til det og dit spørgsmål omkring at rydde op, det er mange af de her virksomheder har været med til at rydde op i byen. Det kan godt være, at det er en forkert metafor at bruge, men der i forbindelse med den professionalisering, jeg talte om før, så er der blevet opkøbt en masse bevillinger, hvilket har betydet, at den drift, hvor under bevillingerne er blevet drevet, er blevet væsentligt mere professionel. Man har en meget mere professionel tilgang til det at drive restaurationsvirksomhed, have en nattilladelse, gøre rent foran egen matrikel, overholde støj- og decibelgrænser osv. Så der er sket en rigtig masse gode ting i den rigtige retning, hvis du spørger mig. Så siger du synes, det er synd for mig, at jeg sidder heroppe helt alene. Du skal ikke have ondt af mig. Det har jeg prøvet masser af gange før, i blandt andet samarbejdsform for natteliv, hvor det beboerne også er rigtig indrebysbeboere er rigtig dygtige til at møde op, og det synes jeg nu kun er kærkommet. Men det mandat, jeg sidder med her, er måske ikke helt så retvisende i forhold til det mandat, som bruger byen og bruger nattelivet og godt kan lide at gå ud i nattelivet. Så det synes jeg er lidt ærgerligt for den her debat, at der ikke er brugere i byen. Hvis man kigger rundt her, så er en ung fyr dernede, han er måske på min alder, ikke? Jeg er 34, hvor mange er under 40 herinde? Ikke særlig mange. Det er jo primært også dem under 40, som går rigtig meget i byen, kunne jeg forestille mig. Så det er bare for at sige, at der er altså også en anden målgruppe, der bruger den her by og holder rigtig meget af den for det, som nattelivet også er. Jeg var så kulhøen i politikken og kaldte det ungdommens finkultur. Det mener jeg rent faktisk, at det er. Vi var vi snakkede før om turisme og kultur. I samarbejdsform for natteliv, i advisory board for natteliv, som Søren også deltog i, der var Berlin Club Commission inden at holde et foredrag omkring, hvordan man arbejder med nattelivet i Berlin. Og der fortalte ham her, The Night Mayor, tror jeg faktisk han hed, at hver fjerde turist i Berlin kom for at benytte sig af bylivet, altså at gå ud og bruge restaurations- og nattelivet. Det var for et billede af, at det kan altså godt være en kultur for nogen, det her, selvom at der bliver vendt øjne ned på rækkerne, så er det også en præmis, jeg synes, I skal lægge ind i det her, fordi det er vigtigt, at lige så forhat jeg kan høre, at bevillingerne er lige så elskede, at det altså også er nogle andre, så det er bare en væsentlig point at tage med. Ja, og som sagt har vi en bagkant, så jeg tror, at jeg vil give ordet til en af forfatterne, Jens, for lige at for noget positivt ind om, hvad der er det særlige ved København, som det er ved at kæmpe for, så vi har noget rart at gå hjem med. Værsgo, Jens. Så vil jeg tillade mig at støtte mig op af nogle udlændinge, fordi altså jeg har, i de mange år, jeg var professor, der har jeg også haft rigtig mange udenlandske gæster på besøg, som jeg skulle vise rundt. Og det, de alle sammen, næsten alle sammen har sagt, det er, at kvaliteten ved København er, at den er afslappet tilbagelæggende, den har en enorm velbevaret bygningsmasse, med den måde, vi bruger den på, altså de sociale miljøer, vi opbygger i vores byrum, er afslappet og bare at være i. At det er den grundlæggende kvalitet, der er blevet beskrevet. Det er meget sjovt, der var, tror jeg, i politikken den samme uge, to interviews. Der var et interview med den afgående franske ambassadør, ham, der rejste herfra, og som var med derude på Østerbro i det forfærdelige. Han beskrev København som den helt afgørende kvalitet. Det var den afslappede, afdæmpede kultur, der herskede. Og det begynder jo altså at møde det her ret meget, fordi det, altså meget af det, I siger, og jeg også oplever, det er jo, altså vi er i en form for kulturel opstramning, hvor det bliver vildere og vildere. Og det betyder altså, at det der, som i hvert fald jeg igen mange år, som rundviser for udlændinge har hørt, som den helt grundlæggende kvalitet, den muligvis også er til diskussioner med, så må sige, i den her sammenhæng. Og jeg glemte at sige den anden, der kom
der blev interviewet i Politikken, det var faktisk store Claus Meyer, der kom hjem fra USA, og Hans Banegård der, og sagde præcis det samme, som den franske har forstået. Det er fantastisk at komme hjem til den her provincielle. Og provincielt mener jeg som noget godt, sagde han. Noget, altså en afslappet by. Og det er jo nok vores store kvalitet, og så vil jeg gerne tillade mig, og må jeg misbruge mit ord 2 sekunder, fordi det kommer så tilbage, synes jeg, til den der, din professionalisering af branchen, ikke? Fordi jeg mener, at professionalisering af branchen, du har uden tvivl ret. Jeg har faktisk en forhedstid som 3-4 år som anpartshaver i et værtshus, meget succesfuldt værtshus. Det var du held. Men der lærte jeg meget om, hvor mange sorte penge der er, ikke? Og på den måde er der ingen tvivl om, at du har ret i, at der er en form for oprydning, men der er også en form for ensartetgørelse. Og det mener jeg altså, at den anden side af det, der sker, at der sker en enorm banalisering i form af ensartetgørelse af restaurationskoncepterne, som jeg mener modvirker det, der bliver beskrevet som det særlige ved København. At der er den der særlige afdæmpede kultur, som netop har at gøre med at være knyttet til lokalmiljøet. Altså jeg mener på, altså hvis man ser sådan nogle gader, som hvis man tager Værendamsvej, hvis man forestiller sig, at der kommer fire restauranter mere på Værendamsvej, så er den død. Altså hvis franskmanden Le Comar og Ostedamen og alle de der forsvinder, så er den gade død efter min mening, hvis den kun bliver en restaurationsgade. Og der er masser af steder, hvor det er, altså på Værendamsvej ligger også Granola, altså den der gale mand, som er optaget af Audi'er og er nørde ved sin restaurant. Det er blevet et helt fantastisk sted, fordi han hører hjemme der. Han udvikler det som et sted, som indgår i lokallivet. Og derfor bliver det også en attraktion for andre. Og der tror jeg altså, at din professionalisering, den er kontraproduktiv i forhold til den der forankring i nogle miljøer, som jeg mener er afgørende for at bevare det særlige københavnske. Altså når vi nu snakker i den her ende af skabet, at der er en risiko for, at den der bulrende globalisering, internationalisering, som de der store koncerner står fader til, at den også har en negativ effekt. Den har i høj grad også en negativ effekt på prisdannelsen. Det er dem, der er blevet gode til at sige, det her hus, som før ikke, altså der var en, der sagde, at hver butik bliver til en restaurant, og det øger lige pludselig prisen gevaldigt meget. Og det er altså med til at presse priserne på det økonomiske ejendomsmarked ret meget, at den der professionalitet ruller ind over byen. Jeg tror, der er masser af den der slags processer, som truer det, som det, der er det særlige ved det københavnske. Altså afslappethed, den har også at gøre med, at man kan begynde i det små. Altså nu skal jeg prale af den her, fordi jeg lavede interviewet med Rico Sørensen, ham der har Rico Skaffebar, og han har sådan en meget saftig bemærkning om, jeg kan ikke huske noget, jeg skulle kunne ordet, han har sådan et fedt ord for den bar, der kommer den ene aften i en container fra Jylland, og næste morgen er den åbnet med de der færdigdannede paneler. Den har ikke et skid med noget som helst at gøre, men den er bare rullet ind og blevet til en glat sag der, ikke? Og det mener jeg er altså det er en ret vigtig del af, at miljøerne ændrer sig, at man også er opmærksom på, hvornår bliver det den der glatte internationalisering, der trænger igennem, og jeg tror, det har også noget at gøre med, altså det har også noget at gøre med arkitektur, men det har i høj grad noget at gøre med de miljøer, vi bygger op. Og det er jeg altså, når jeg har snakket med rigtig mange udlændinge i min lange tid, som underviser, altså det de siger, altså den der afslappethed, og netop det der, man kan gå hen og se, altså en der selv, altså det går mig, hvad hedder den på Værendamsvej? Le Comar, ja. Altså han har jo selv gået og sat fliser op og gjort ved, ikke? Altså det er hans egen forretning, den der, ikke? Og han er jo i den grad, ikke? Altså den der superkobling mellem et lokalt miljø, altså nogen, der kommer og stamgæster, og nogen, der, og derfor bliver den også en fantastisk sted på Værendamsvej, ikke? Og det, den der evne til, og det er jo det, der har karakteriseret, mener jeg, brokvarsererne, at de tilbød ligesom de der muligheder, og i mine øjne var med til at vedligeholde det afslappede København, som jeg er bange for, at din professionalisering altså er ved at lægge ned. Ja, nu... Jeg anerkender, at de er dygtige, det er slet ikke det, men jeg tror altså, det har den der dimension også. Selvom det var en bold tilbage til Jeppe, så tror jeg desværre, vi er nødt til at runde af her, og
sige tak for i aften, og tak for indlæggene, og tak for en god debat. Og køb bogen, og have en dejlig aften. Ude i nattelivet.